Hej, jeg hedder Emilie, jeg er 17 år gammel, og velkommen til den her video. Mine forældre blev skilt for 5-6 år siden, og siden da har julen bare langt fra været det samme. Jeg er så glad for, at mine forældre ikke er sammen i hverdagen, fordi det er sådan, de fungerer bedst, og de er langt gladere på den her måde. Men der er bare nogle ting, der har ændret sig, for eksempel julen. Eftersom jeg nu ikke er den største fan af julen, så har jeg valgt at sætte mit fokus i et lidt andet sted, end hvor jeg plejer. Jeg har de sidste par år rigtig gerne vil give noget juleglæde ud til nogle andre, da jeg ikke selv indeholder den største juleglæde, og så måske kunne give ud af noget, så andre kunne have det lidt federe. Hej Kade. Hvor var det, du sagde, du troede, der sad nogen? Istedgade og Christianshavn. Det er rigtigt, tak. Ja, tak. Hey. Istedgade. Mit køb. Vi har lige været inde og købe nogle tæpper, nogle vanter, nogle huer og nogle strømper. Og ja, altså lige nu står vi omkring Christianshavn station, men det er jo fucking svært at vurdere om... Ikke fordi jeg står og griner af det, men det er jo mega svært at vurdere om folk er hjemløse eller ej. Og jeg kan jo ikke gå hen til en eller anden, som jeg tror er hjemløs og være sådan, er du hjemløs? Og så er de sådan, nej, det er bare min stil. Jeg synes, vi skal prøve at se på det. Lige nu der sidder vi på Hellebro, som er et værested for unge hjemløse. Et værested for unge hjemløse. Og det her, det er Dorte. Hej. Hej til Dorte. og vi skal bare have en lille snak om, hvad det er for et sted, og hvem der kommer her, og hvorfor folk kommer her. Vi åbner kl. 13 til kl. 20 hver dag, hvor de unge kan komme og få helle. Yeah. Og her kan de komme og vaske deres tøj, de kan få mad, de får et bad, vi har et musikrum, hvor det bruger de hyppigt. Alt er gratis her. Så når de kommer, så er der kaffe, te, kage, brød, frugt, hvad vi nu har, juice. Ja. Og så spiser vi aftensmad sammen alle sammen. Hvis man er ung, og man har været på gaden hele natten, det kan være rigtig hårdt. Eller det er rigtig hårdt, og oftest så tør de ikke ligesom at lægge sig til at sove rundt omkring, så går de rundt. Ikke? Og efterhånden har vi fået sådan en rigtig god kultur her, der gør, at vi passer rigtig meget på hinanden. Drengene passer ekstra godt på pigerne her. Altså det er hårdt for dem alle sammen, men det er jo ekstra hårdt for pigerne ofte. Okay, hvordan kan det være? Fordi så hvis man skal have en sofa, så kan der tit ryge prostitution med ind over. Det er rigtig, rigtig hårdt. Drengene har en tilbøjelighed til at reagere udad. Hvor gammel er man yngst, hvis man har været? Man er fra 18 til 30 her. Har I oplevet, hvor der er kommet yngre ind? Ja. Og hvad siger I så? Og så hjælper vi dem videre til andre steder, hvor de tager sig af yngre. Og jeg vil sige, at der er meget bedre hjælp til de unge under 18. Er man fyldt 18, så klarer man sig selv. Hvor mange kommer som på i dag? Vi er mellem 30 og 100 på en hverdag. Det er meget tit de samme. Hvad så med stoffer og sådan noget? Og her har vi ingen stoffer. Altså som i absolut ingen. Vi vil hverken have has eller nogen former for ellers stoffer. Og vi har mange unge, der kommer med børn. Så det er vigtigt, at der ikke flyder med ting og sager. Vi er ude og spille nogle koncerter ind imellem, fordi der er rigtig mange af de unge, der er virkelig dygtige til musik. Og det gør I nede i kælderen her? Nej, vi tager som regel ud. Vi har været pumpehus. Nå, men de øver her, eller hvordan? Ja, ja. Okay. Så indspiller de her også. Ja. Nå, der er også i rust? Ja. Okay. Men jeg synes i hvert fald, du vil spændende at høre om. Jeg har jo ingen idé om sådan nogle her ting før de sidste par dage, hvor jeg har undersøgt og taget ud de her steder, og jeg synes det er vildt fedt, og jeg synes det er så dejligt at gøre det. Og jeg er helt glad. Der var en, der var meget sød. Du er rigtig sød. Ja, men hej Lasse. Hej Lasse. Jeg er 22 år. Opholder mig i Københavns Kommune. Og så er jeg jo hjemløs. Og hvor lang tid har du været det? Jeg har været i godt og været 4 år. Hvor har du været her hele tiden? Ja, jeg har været sofasurfer over i Jylland, og så har jeg været lidt på Fyn og længere nede i Sønderjylland, og så opholdt mig for det meste her i København. Jeg har jo både gået på gaden, men så har været på herberger og forsorgshjem. Vi hørte før, at du arbejder med noget avis. Ja, jeg ser Hus Forbi. Hvad er det? Det er en hjemløsavis, der er produceret hjemløs, og så det er også, der sælger det. Ja, hvor meget kan man tjene på sådan en dag? Dårlige dage kan du tjene helt ned til en 20'er. Okay. På en god dag kan du måske tjene 400 kroner deroppe op efter. Når det her sted lukker kl. 8, hvad gør du så typisk? Det kan være at rende rundt for at få tiden til at gå, eller tage på staden, drikke en kop kaffe. Hvor sover du? Jeg kan sove udenfor, og nogle gange sover jeg på herberg, hvis der er plads.
og ellers så kan jeg jo sove mange forskellige steder. Mm. Nogle gange sofaer, så det hedder sofasurfer. Men det er det der med, at man bruger sine venner, eller familie, hvad man end har, så er man jo sofasurfer. Og det er jo det der med, at du går fra sofa til sofa, fordi at lige pludselig så bliver du enten træt af, sådan at jeg ligger sovende, og så er du bare sådan, hey fister, find et andet sted. Har du haft nogle oplevelser, som du ikke synes, det er så fede? Jeg hørte, du fortalte en med din hund i går, hvor din hund var en kæmpe champ. Og skræmte den mand væk. Ja, han beskyttede mig for mig med at gø af helvede til. Ja. Jeg blev jo sur over, at der var en, der faldt ind i mig. Fordi der en, der ikke kunne finde ud af gårdene. Ja, jeg snakker om dig, lille mand. Er der folk, der ikke opfører sig ordentligt derude, når man skal sove på gaden og sådan? Der er folk, der ikke opfører sig ordentligt. Det kan jo være, at man kan få golden shower, hvis man er meget uheldig. Der er en fuld mand, der ikke lige lægger mærke til, at man ligger og sover. Ej. Så kan man være uheldig. Det har heldigvis kun oplevet én gang i mit liv. Og så er han tisset på dig. Ja. Må bare op til, at min sovepose var våd, og så ser jeg, at en mand går meget hurtigt væk, og så går jeg lægge to og to sammen, og så kommer jeg bare så dumt til at lugte til det der. Det lugter ikke mig. Så løb jeg afsted mod ham. Har du noget, du gerne vil sige til unge mennesker derude? Det har jo det der med, at man kan jo give en high five til en hjemløs, hvis der er, at man ikke har penge. Fordi man behøver jo ikke det slet kun at give penge til en hjemløs. Det der med, at man lægger mærke til en hjemløs, det kan jo også hjælpe. Men ja, tusind tak, fordi du var med. Jo, vær så. Do you meditate? No. Sometimes? Oh, okay. So I started meditating before I became homeless, and actually it's helped me a lot because you know sometimes when you're going through stress and depression and all that. So I started meditating and I really started getting happy, you know? Ja, det gav mig masse ting, det gav mit liv på gaden. Det er altså, det er meget farligt at bo på gaden. Men så fik jeg kærlighed til musik, og jeg begyndte at arbejde på min musik, og jeg tænker, måske er det ud, altså den vej ud af mønstret, du ved, så jeg kan bryde igennem mønstret, ikke på en måde. Og det er derfor, jeg begyndte at lave musik. Altså min storebror, han var rapper på et tidspunkt. Ja, han er stadigvæk rapper. Men nu er han ved at tage sin uddannelse som en læge. Okay, det er lige et lille skift. jeg tror, han falder lige på ben igen. 50 Cent, han er også startet helt ned fra bunden af. Han har boet på gaden. Du ved, de fleste rapper går igennem. Har Logic også haft den her ret? Logic, han har også været... Haft det ret. Ja, virkelig hårdt. Altså, der er nogen selvfølgelig, der bliver introduceret til hårde stoffer, når de kommer ind i branchen som musiker. Og igennem det, nogle gange, så kan man komme op og skændes med ens forældre, så bliver man smidt ud hjemmefra, så bliver man hjemløs eller et eller andet, du ved, det kan også være, man mister sin kæreste eller andet på, i den forbindelse, ikke? Og det er sådan, de fleste rapper er, altså de her ting, som de fleste rapper går igennem. Det er ikke alles forældre, der vil have, at rapper er rapper, fordi de snakker om alle mulige ting. Hårstoffer til kvinder og alt det der, ikke? Men du føler så både, at musikken har fået dig til at tage stoffer, så du bliver smidt ud hjemmefra, men du føler også, at musikken har reddet dig for at være hjemløs? Jo, på en måde. Selvfølgelig, der er ingen, der tager stoffer fra starten af, jo. Men mindre man går i sådan en ghetto-skole, eller bor i en ghetto, ikke? Det starter stille og roligt fra for eksempel dårlige venner, altså, og pres, gruppepres fra skoler, og det kan også være i skolen, det starter fra, ikke? Altså, jeg oplevede de der hårdstoffer i skolen med venner, og så jeg var faktisk slået op med min kæreste der. Jeg var lidt ked af det. Så igennem det, så havde de ligesom brugt min svaghed til, at jeg begynder på noget, ikke? Som kunne måske gøre mig glad. Sådan, men har det sjovt, når man er på de her stoffer, men så sjovt er det ikke dagen efter. Så kommer man lige i samme situation igen, hvor man tænker, fuck, okay, jeg har mistet en kæreste, eller hvad det er, ikke? Men du føler helt sikkert, at musikken den har hjulpet dig ud af hjemløshed? Det er jeg meget sikker på, ja. Altså, musikken har hjulpet mig meget, fordi for eksempel min første track, det var 6 AM Ambition, og det handler meget mere om, hvad jeg vil opnå i livet. Og igennem det har jeg været på DRTV og snakket med den på interview, og igennem det har jeg lært mange mennesker at kende, fordi der var mange, der skrev på min kommentar på min YouTube-kanal, og de vil alle sammen hjælpe. Og på den måde kan man også komme ud med sin budskab, man har til andre, som er også hjemløse og vil gerne ud med et eller andet, og de har en talent, men der er ikke nogen, der hjælper dem, ikke?
Ain't no nigga wanna play no rubber. Ain't no nigga wanna see me shout. That's what's up, that's what's up. Hello, this is Kingsley right here. My name is King, as a rapper, Black Soul TV, and catch me on Amelia Brazen's channel, right? See you there. Baby girl, I'm a soldier. If I'm with me, they're in danger. My guns are looking like a ranger.